Det her det er Kalemann 812. I dag der vil jeg vise jer kort, hvordan man kan bruge Windows Live Movie Maker til at lave nogle YouTube-videoer. Inden jeg går i gang med det, vil jeg dog lige nævne, at der jo ikke kommet nogen Minecraft-videoer for mig et lille stykke tid, og det er simpelthen på grund af alt det her problem, der har været med at få opdateret Bucket til 1.7.3. Jeg har snakket om det tidligere, og nu har vi ventet længe, og der er desværre stadig ikke rigtig noget nyt andet end at Bucket lige har undskyld, hvorfor de er lidt langsomme om at komme med en opdatering med 1.7.3, men den skulle forhåbentlig snart være på trapperne, og derefter skal alle de her forskellige plugins også eventuelt opdateres. Og når ellers det begynder at køre, når jeg har fået installeret 1.7.3, en Bucket udgave af det, så vil jeg begynde at lave nogle flere Minecraft videoer med nogle plugins og flere mods og let's play og alt det her. Men lige nu der holder jeg lidt igen med Minecraft videoerne, fordi det simpelthen bliver alt for rodet, hvis jeg laver nogle tutorials, der alligevel bliver ændret meget snart. Så i dag skal vi lave noget, der ikke er som sådan Minecraft-relateret andet, end det selvfølgelig også er det, jeg bruger, når jeg laver mine Minecraft-videoer. Jeg har snakket om det i min forrige video omkring, hvordan man bruger Fraps, at man kan også sagtens bruge det her Windows Live Movie Maker til at redigere sin video efterfølgende. Det kommer helt an på, hvad behov man har. De videoer, jeg laver, og det er det, som mange også laver, kan man sige, let's play-videoer og nogle simple Minecraft-videoer, der er Windows Live Movie Maker mere end rigeligt. Så sådan noget Sony Vegas Pro og alle de andre programmer, der findes til det her, de kan sagtens være overkill, altså det er alt for meget. De kan rigtig mange ting, men det er slet ikke noget, man får brug for. Det kan selvfølgelig være rart, hvis du har nogle rigtig fede idéer til nogle videoer og gerne vil have nogle af de her avancerede funktioner, så er det selvfølgelig nogle fede programmer, og dem kan du selvfølgelig tjekke ud. Men hvis vi skal holde det simpelt, så er Windows Live Movie Maker altså en af de gode programmer til det. Så det vil jeg vise jer her. Til at starte med skal man lige hente det. Det er ikke længere en del af Windows. Jeg bruger Windows 7, og der er det i hvert fald ikke længere en del af. Det er en del, hvis du har noget ældre Windows XP, tror jeg vist nok, det er en del af. Jeg ved ikke, om det er blevet fjernet med senere opdatering, eller hvad det er, for det er jo noget med noget lovgivning, der er trådt i kraft, så de ikke må have Live Movie Maker som en del af Windows længere, tror jeg. Men i hvert fald er det noget, du kan hente gratis på Microsofts hjemmeside. Jeg skal nok smide et link til den, og det er simpelthen bare at gå ind på siden her, så kan man klikke hent nu. Og så skulle den gerne hente sådan en setup-fil, og det er så bare at hente den og køre den igennem. Der er en lille installation. Det skal siges, at det her Windows Live Movie Maker er en del af en stor sådan en Windows Live-pakke med MSN og alt muligt andet, parenting control og forskellige andre ting. Og der kan du altså godt klikke alle dem fra og kun vælge at installere Windows Live Movie Maker, og så er der ikke andet i det. Når du har fået gjort det, så kan du starte Windows Live Movie Maker op, og det ser sådan her ud. Du har jo også op nogle knapper forskellige art her, og du har nogle faneblade, man kan vælge med de forskellige indstillinger. Lige nu kan jeg ikke vælge så meget, fordi jeg ikke har tilføjet nogle videoer endnu, men det kan jeg vise jer. Derudover har du et hovedvindue her, der vil den vise det video, du redigerer, og her har du en timeline, hvor du kan se de klip, du sætter ind. Men lad os komme i gang med det. Jeg vil ikke vise jer i dag, hvordan man laver en intro. Det tror jeg generelt slet ikke, jeg vil vise. Men det er jo bare selv at prøve at rode lidt med det. Jeg har allerede i forvejen lavet en, så når jeg laver en video, så går jeg ind her i tilføj video og fotos, og så finder jeg min intro. Den er færdiglavet, så den er her. Så kan I se, så klipper den introen ind, og den ligger så her, og man kan starte, så kan man se min intro. Og det er jo så det. Så skal der selvfølgelig noget Minecraft video ind over, så der tilføjer jeg igen noget video. Nu har jeg noget helt tilfældigt liggende, det var fra da jeg filmede det med Fraps, så lad os bare tage to af dem. Grunden til, at der ligger flere af dem, det er jo fordi, som jeg var inde på med Fraps, at når du filmer med Fraps, jamen så når filen er op og fylder 4 GB, så stopper den filen og laver en ny. Så det vil sige, vi kan lige se igen her. Jeg har jo rigtig mange liggende. De her, der ligger her, dem markerer jeg lige alle sammen her. Dem, der ligger her i hvert fald, og faktisk også, nej, ikke flere. De her 6 videoer her, det var fra den Fraps video, samlet Fraps video, jeg har lavet. Når jeg optager det, så virker det som om, jeg optager en lang film, men den ligger der altså i 6 forskellige videoer. De ligger jo så i kronologisk rækkefølge, alt efter selvfølgelig, hvordan du vælger at få tingene vist i dit Windows her, men mine ligger i rækkefølge, så det er bare at markere alle dem, man skal have og trykke åben, så vil de kopiere dem ind, og de vil kopiere dem ind i den rigtige rækkefølge. Men du skal selvfølgelig lige være opmærksom på, at der ikke er gået et eller andet galt, at den ikke har kommet til at tage film nummer 2 før film nummer 1, så giver det jo slet ikke mening. Men nu kan I se, nu har den lagt ind, og den deler det op. I kan se de her små filmstreger, den er her, og der er en her. Det vil sige, det er et af de klip, og så starter der et nyt klip her. Og den lægger der automatisk i rækkefølge efter hinanden. Man kan zoome ud hernede i bunden, hvis man hellere vil have et overblik over det. Så kan I simpelthen se, der ligger 3 klip. Min intro, første del af Fraps, og anden del af Fraps. Det er egentlig meget simpelt.
Vi kan sådan set godt stoppe her og smide den her på YouTube. Vi kan se, hvis vi afspiller den, jamen, så fungerer det fint. Der er en intro, og den går videre over til filmklippet. Det her, det er... Det eneste, jeg så egentlig plejer at lave, det er, at det ser lidt groft ud, når den bevæger sig sådan ret hårdt fra introen og over til det næste klip. Så der skal man normalt have en overgang. Der kan man gøre det, at man går op under den fanblad, der animationer. Man vælger lige det klip, man vil lave en overgang til. Og det er i tilfælde det her nummer 2 klip, fordi overgangen er så fra nummer 1 til nummer 2. Vælger animationer, der kan man vælge alle mulige forskellige. Det her. Og I kan se, den viser det her nede i hjørnet, hvordan det ser ud. Med det, man vælger. Jeg holder bare musen over, så vil den vise det. Jeg kan rigtig godt lide fader. Derfor det her. Jeg til den her. Tog gennem sort står der. Du kan også gøre den ud i stedet. Det her. Så vil man det lige her. Se den i den anden samtidig med. Og man kan vælge alle mulige forskellige. Så nu vælger vi bare den her. Så kan I se, at der kommer sådan en lille skrå streg her, og det betyder, at den fader. Nu kan vi lige prøve at afspille klippet igen. Det her, det er... Upti, det er det. Det skal siges, det her er faktisk det eneste, jeg plejer at gøre med min standardvideo. Altså dem, der er allerflest derinde på min kanal. Det handler om, at der er en intro, fader over til selve videoen. Selvfølgelig skal jeg så lægge alle videodelene op. Men jeg gør ikke noget i slutningen. Altså når filmen slutter, så er den slut. Der bliver ikke lavet noget. Det er klart, hvis jeg så engang imellem har behov for, at der... det kan være, at jeg har brugt noget musik, der er, hvor det er vigtigt, at man skriver, hvem der har lavet det, hvis ikke du skal have nogle problemer med copyright og YouTube. Så kan det være, at der skal være en credit roll til sidst. Det kan man gøre i starten, hvis man går hen under startside. Så er der også en, der hedder rulletekster her. Der kan man trykke på en lille pil, og der kan man vælge forskellige slides, man kan sætte ind til sidst. Hvis vi så bare for eksempel vælger den, der hedder, vi kan godt tage rulletekster. Så kommer der et billede her, og den vil med det samme vise dig, at du kan taste et eller andet her. Så du kan så skrive musik. Og så kan man skrive et eller andet navn. Jeg skriver John Doe. Og så kan man skrive instruktør. Og det er mig. Jeg lige skulle fjerne mellemrummet her. Og så kunne vi skrive noget mere. Vi kunne skrive server. Vi kunne skrive explorers. Og så kunne vi måske også lige lave de her kolon her. Det her ser ud af roden til, eller det er noget med rod, men det skulle gerne se ordentligt ud, når vi netop valgte den, der hedder rulletekst, og så skal det jo rulle, så der er allerede sat en animation på. Og når man kører det her DWM, når man optager sit desktop, så viser... Så kan I se, så ruller de her ting, vi lige har skrevet over skærmen. Der har man igen mulighed for at vælge andre effekter, hvis man vil det. Den hedder... Her. Der kan man vælge, altså det er under, når man har valgt... Det slide, som det handler om, så får man nogle gange nogle ekstra valgmuligheder. Her har jeg for eksempel den her tekstværktøj op. Der kan man vælge forskellige andre effekter. Her der vil det bare stå, som det står. Så vil det stå, som I kan se på vinduet hernede, og det ser rigtig åndssvagt ud. Her der vil det fade ind, men det ser stadigvæk lidt åndssvagt ud. Her der vil det dreje ind, alt muligt forskelligt. Der kan man gøre, hvad man vil. Og her der ruller teksten ind. Det kan også få den Star Wars effekt, tror jeg. Lad os se engang, om den er der. Der er noget zoom, og der er noget lens her. Der er mange forskellige valgmuligheder. Der kan man simpelthen bare sidde og lege med det og vælge den, man gerne vil have. Hvis man finder en, man gerne vil have, så trykker man bare på den, og så er det den, der bliver valgt i stedet for. Og så igen her kan man selvfølgelig lave en overgang, så der vælger man lige den her, og så kan man igen gå under animationer og sige... Der viser. Der vil vi gerne lige have en overgang også, så kan I se, så markerer den også overgang. Og så kan man se, på det igen. Jeg satte den til. Hvis man har sat den højere, så skal den selvfølgelig gerne ligge på det. Og når man kører det her DWM, når man optager sit desktop, så viser... Sådan. Nu giver det ikke nogen mening med selve videoen, fordi det er jo som sagt midt i en eller anden video, jeg har optaget, så jeg ved godt, det er lidt åndssvagt. Det var bare for at teste, for at vise jer det. Det er nogle meget basale funktioner. Altså det handler om, at man har nogle animationer her. Det er de her forskellige overgange, der ligger her. Og så har man ellers forskellige visuelle effekter, man også kan lægge på. Du kan godt vælge at tage sådan en som det her, og så kan du lægge en... nogle forskellige farvetoner over. Det her, det er Kallemand 812. I ser det ændrer på farven, det er lidt svært at se. Det her, det er Kallemand 812. Og så der er masser af muligheder. Og ja, ellers så kan man også ændre på musik selvfølgelig. Altså i forvejen er der noget lydstyrke her, hvor man kan skrue op og ned på lydstyrken. Så
så hvis man synes, det er lidt højt. Det her, det er Kalleman 812. Og det er simpelthen bare vil jeg vise jer en lidt atypisk video, den handler nemlig ikke om på. Så kan du også gøre det, at du lægger dit eget lydspor på, hvis du gerne vil have musik på. Jamen så går man ned i den, der hedder tilføj musik her, og trykker på den, og så finder man et stykke musik. Jeg kan godt lige hurtigt finde et eller andet. Så lægger den noget musik, så I kan se, der ligger en linje heroppe, nu der er musikken, og I kan se, hvor lang den er. Det her lille stykke musik er ikke særlig langt, så det ligger kun hertil. Der kan man også gøre det, at man lige starter den ved først efter introen, for der er musik på introen. Så er den faktisk ikke helt lang nok. Der skal man selvfølgelig vælge nogle stykker musik, der er lang nok til den video, man laver. Men her der vil den så slutte lige lidt før. Der kan man så gøre det, at man også klipper videoen op. Hvis det nu var muligt for mig bare at klippe videoen, der er Windows Movie Maker en lille smule akavet i forhold til nogle af de mere professionelle programmer. Men der gør man det, at man går hen til det, hvor man gerne vil klippe. Sådan her. Og så plejer jeg at sige opdel. Så opdeler den videoen sådan så, at den laver lige det sidste som sin egen lille videoklip, og den kan man så bare markere og trykke på delete-knappen, så er den væk. Så har I nu en lidt kortere video til sidst. Og på den måde kan man så styre det. Der kan man også gøre det, hvis man markerer selve musikken, så har man her over et fanblad, der hedder musikværktøjer og indstillinger. Der kan man vælge tone ind og tone ud, det vil sige i starten af musikstykket, der skal det måske langsomt blive tonet ind. Og når musikken eller videoen er ved at slutte, der skal det sådan tones ud relativt hurtigt. Så det er egentlig det. Så kan man godt prøve at høre det. Det her, det er Kalleman 812. Og det er en meget stille sang, så går vi ikke høre det så godt. Den tonede den i hvert fald langsomt ind. På samme måde, hvis jeg vælger her i slutningen. På videoen bagefter. Nu, altså hvis der ikke sker noget på skærmen, så betyder den ikke at opdatere framesene så meget. Ja, fordi der sker ikke noget lige nu, så det er jo et stillbillede. Det her musik var alligevel slut, så der kunne man ikke rigtig høre, at den tonede ud, Hvis man nu for eksempel havde et stykke musik, der var meget længere end selve klippet, så kunne man godt bare vælge at forkorte musikstykket til der, hvor filmen slutter, og så tone den ud. Så vil man ikke rigtig lægge mærke til, at det slutter. Der er alle mulige andre forskellige effekter, man kan sidde og lege med. Det her er nogle forskellige effekter, man kan smække ind forskellige steder. Så du kan lave forskellige farvetemaer og alt sådan noget på. Og den sidste funktion, jeg egentlig vil vise jer, det her er det basale, så der er ikke rigtig meget i det. Det her skulle være rigeligt til, at man kan lave sin egen YouTube-video, let's play-video osv., lave en intro, lave nogle overgange mellem de forskellige klip, og lave eventuelt en afslutning og smide musik på. Så har du meget af det basale, der skal bruges. Det du så kan gøre nu, der er der faktisk en relativt smart funktion med YouTube her. Man kan vælge med det samme at få Windows Live Movie Maker til at komprimere videoen til det, den nu skal laves i, og samtidig smide det op på YouTube, så du ikke skal gøre andet. Der er både for og imod. I princippet synes jeg faktisk, at funktionen er smart nok, og jeg har selv brugt den flittigt. Det du gør, det er, at du trykker bare på YouTube her. Nu er du færdig med det her klip, så lad os sige, at videoen er færdig. Man trykker på YouTube, så beder den dig om at tage stilling til, hvor stor en opløsning du vil have. Og der er det jo klart, hvis du vælger den øverste, nu står der også anbefales. Og grunden til, at der står anbefales, det er fordi, det videomateriale, der ligger til grund for min video, Det er i høj nok opløsning til, at man kan køre det i den her opløsning. Det vil sige, når jeg filmer med Fraps, er det jo min fulde skærm, og det bliver et godt nok billede til, at den kan lave det i max opløsning. Havde jeg nu inde i Fraps, hvis I har set min forrige video, valgt halv størrelse, så vil den helt sikkert sige anbefalet længere nede, for eksempel her eller hernede, hvor vil der stå anbefalet der. Og det er fordi, den allerede vurderer, at hvis du vælger højere end det, der er anbefalet, så får du ikke rigtig noget ekstra ud af det alligevel. Det vil ikke bidrage med noget til kvaliteten, fordi kvaliteten simpelthen ikke er bedre. Men i det her tilfælde, der har jeg en rigtig god udgangspunkt i kvaliteten, så jeg kan sagtens vælge højeste opløsning. Der står så ned under, hvor stor filen kommer til at fylde. Og det skal I selvfølgelig også bemærke, alt efter hvad jeres upload er. Når jeg har lavet nogle af mine længere videoer på 25 minutter, mine Let's Play videoer, jamen de fylder altså, jeg har været op på at fylde 4 GB på et stykke fil, og det tager altså en tid også for min upload. Jeg har en 3 megabit upload, det er ikke særlig meget, men det er alligevel også måske mere end mange andre. Så hvis du ikke har fibernet og har en eller anden 512 kilobit upload, så er det frygtelig lang tid at skulle uploade bare 500 MB. Så det skal i hvert fald lige have med i overvejelserne inde i uploader. Man kan selvfølgelig også uploade i lavere kvalitet, hvis man vælger den her 1280x720, det er det, der svarer til 720p. Når I er inde i YouTube-videoer. Det er stadigvæk HD, men det er bare ikke den højeste HD. Og på samme måde kan man vælge nogle af de lavere. Altså den, der hedder 480, det er den, som også ligger lige under HD, som stadigvæk er relativt god kvalitet. Meget længere skal I nok ikke gå ned, fordi så bliver det simpelthen ikke godt. Så hvis I også har en video, hvor der hernede kun står anbefalet, så er det altså fordi, I skal arbejde på at gøre det materiale, der ligger til grund for jeres videoer, i meget højere opløsning.
Men lad os nu sige, at jeg vil have den højeste opløsning her. Så trykker jeg anbefale, og så vælger den, så er den lige en lille smule langsom, men så kommer den op med en login-vindue lige om lidt til mit YouTube, og der logger jeg bare ind. Jeg skal lige finde lige et øjeblik. Det er en lille langsom. Den plejer at være langsom om at få login-vinduet frem, så det er ikke unormalt. Sådan der. Og så skriver jeg bare min adgangskode ind og trykker log på. Og så vil den komme frem med det her, man så selvfølgelig så skal udfylde. Der udfylder man titlen på den film, og man udfylder beskrivelsen. Beskrivelsen er lidt dårlig, fordi man kan ikke udfylde alle links og sådan nogle ting, hvis man vil have en masse links og en stor beskrivelse. Det må man simpelthen udfylde senere. Der plejer jeg at gøre det, jeg udfylder en basal beskrivelse, og udfylder tagsene, og vælger kategori, og vælger, om den skal være offentlig. Det skal den jo typisk, men en gang imellem kan man godt opleve noget, som skal være privat. Men ellers så vælger du offentlig. Og så efterfølgende, når den er uploadet, så husker jeg lige et par minutter efter, den er blevet uploadet, at gå ind og ændre på beskrivelsen og tilføje de links, der skal tilføjes osv. Men det kan du sagtens. Hvis du udfylder alt det her, så kan I se nede i bunden, så står der publicer lige om lidt, sådan der, når man har udfyldt noget, og så trykker man på den, og så går den i gang med at uploade projektet. Hvis I har lavet en film, der er over et kvarter, det er jo den maks tilladte grænse for en standard YouTube-bruger, så vil den sige til jer, at det her kan du højst sandsynligt ikke få lov til at uploade, vil du fortsætte eller ej. Hvis I så har en profil, der understøtter mere end de her kvarter, så skal I bare trykke fortsæt alligevel. Hvis I ikke har det, så er der ikke nogen grund til at trykke fortsæt alligevel, fordi den vil så bruge rigtig lang tid på at sidde og uploade det, men efterfølgende vil YouTube bare afvise det og sige, hov, det kan du ikke. Så det er der ikke nogen grund til. Det er egentlig måden, man kan uploade det på. Når du er færdig med det, jamen, så ligger den på din YouTube-kanal, og så kan du bare gå ind og gøre med den, hvad du vil. Du kan netop tilføje mere beskrivelsen, du kan ændre den til, eller tilføje den til nogle afspillingslister, eller hvad du vil, og gå ind og rode med den på din kanal. Så det er egentlig en rigtig hurtig måde lige at få det på YouTube. Det jeg så gengæld har oplevet en gang imellem, det er, at den kan godt være en lille smule sart, når den står i den her proces, og både først skal den jo bruge relativt lang tid på at gemme videoen, komprimere den til det format, som der nu er standard, og efterfølgende skal den så begynde at uploade den. Hvis der så går et eller andet galt, det kan fx være din upload, der lige til sidst sker et eller andet med, at du mister internetforbindelsen i de sidste 5 minutter af uploaden, så skal du starte helt forfra, så skal du gøre det hele igen, og den skal komprimere videoen forfra, og det er noget værre råd. Det du i stedet for kan gøre, det jeg begyndte at gøre med nogle af de større videoer, det er, at man gemmer filen. Så herover i hjørnet, der kan du trykke gem fil, og hvis det er sådan en HD-film i 1000p, så vælger du den her, der hedder til HD-visning. Du kan så den til computeren, hvis du kan se, at hvis man holder musen over, så står der, hvad størrelse det er. Det er jo sådan en 480 pixel, og det her skulle gerne være en 1080. Og der kan man simpelthen vælge, hvor stort de forskellige skal være. Der kan man også vælge nogle mobiludgaver. Men det er simpelthen bare et spørgsmål om, hvor høj en kvalitet det skal være. Så typisk er det den, der hedder til HD-visning, så går den i gang med at komprimere videoen, og så ligger den jo selvfølgelig et eller andet sted på din computer, hvor du nu vælger, og så er det det. Det her var umiddelbart standard for Windows Live Movie Maker. Jeg håber, det var noget, I kunne bruge til noget, og man kan så komme i gang med at lave nogle videoer til sin egen kanal. Det er i hvert fald ikke særlig svært at gå i gang med. Man kan rigtig mange, eller ikke, man kan flere ting i Live Movie Maker, end jeg har vist nu, og der må I selv prøve at rode lidt. Jeg kommer ikke til at lave flere tutorials omkring det her. Det er ikke mit primære område, og jeg er bestemt ikke ekspert i det. Men det var bare for at vise jer en nem og simpel måde at få uploadet jeres videoer på. Inden længe, så vil der komme en bucket til 1.7.3, og så skal jeg nok gå i gang med at lave nogle Minecraft-videoer, nogle plugins og noget andet Minecraft-relateret. Så det var ikke længe. Til sidst vil jeg også lige gerne sige mange tak. Jeg er nået 50.000 views i dag, og jeg er lige ved at nå både 400 subs, og jeg er også lige ved at nå 10.000 visninger på min kanal. Så det synes jeg er, det er jeg rigtig, rigtig glad for. Jeg synes, det er super fedt. Min kanal har kun kørt i... Jeg skal passe på, hvad jeg siger, men 3-4 måneder max, og på den korte tid synes jeg faktisk, at det er rigtig fedt, at allerede der er så stor opbakning omkring den. Så det skal I have super mange tak for. Hvis I kunne lide den her video, så husk at komme med en kommentar, og gerne give den en thumbs up, og hvis I ikke har subscribet til min kanal, så husk at gøre det. Og husk selvfølgelig også at anbefale den til jeres venner, så kanalen kan blive endnu større, det vil jeg sætte stor pris på. Ellers skal I have mange tak, fordi I kiggede med.